Her hos Orbital, der laver vi også til landbruget. Så her har vi en kunde, som har været med os siden 2003, hvor vi producerer deres styring til at drive køer igennem malkeapparatet. Og det er en lokal kunde her i nærheden, som vi udvikler på det med og egentlig producerer det for. Den her kommer til at hænge op på en bom, som kører med deres kodriver igennem stallen på opsamlingspladsen. Og der har vi en rigtig god, godt stabil samarbejde. Her har vi det betjeningspanel, som vi laver sammen med kodriveren. Det monteres nede i mælkegraven og nede langs opsamlingspladsen. Og det er så, der laver vi det som et print indeni, et folietastatur, og slutsamler og tester det her og leverer det sammen med produkter. Så det er sådan en sjovere udvikling, hvor man har været med lidt i det hele, både at lave folietastatur og lave printudlæg og sikre, at det er en kapsling, der kan holde til miljøet.